siger det lille lam, mor jeg fryser, jeg vil hjem. Hvad siger det store lam? For. Lige præcis. Store for, og kan jeg ikke mere af teksten for. Okay. Hvad laver du? Jeg optager dig. Optager du mig? Jeg drikker cola minus. Lækker. Og det er matematik. Lange sætninger. Yeah.